himmel som jorden ser. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget i kvinder, født eller fra Maria, givet under Pontius Pilatus, vores bedste død af begravet, medfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders og Almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme af døde og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, dødens opstandelse og det evige liv. Amen. I dag, Sønderborg, vil du konfirmeres i din kristne tro. Den er første Korintherbrev står der: kærligheden tåler alt, tror alt, håber alt, udholder alt. Ida Svanberg, vil du konfirmeres i din kristne tro? En almindelig Gud, vor Herre Jesus Kristi Far, som i troen har gjort dig til sit barn, han styrke dig ved tro og give dig håb, han vil sige dig og bevare dig i sin kærlighed. I Lukas evangeliet står der: Guds rige er mest kærlighed. Maria Petersø, vil du konfirmeres i din kristne tro? Selene, hvor Herre Jesus Kristi Far, som i dåb har gjort dig til sit barn, han styrker dig i tro og giver håb. Han vil sige dig og bevare dig i sin kærlighed. I Matthæus evangeliet står der: for Gud er alting muligt. Lisbeth Langberg Holmsund Skulder, vil du konfirmeres i din kristne tro? Den er næsten hvor Herre Jesus Kristi Far, som i dåben har gjort dig til sit barn, han styrker dig i tro og giver håb. Han vil sige dig og bevare dig i sin kærlighed. Vi ses i 1. Johannes brev står der: den, der ikke elsker, kender ikke Gud, for Gud er kærlighed. Ophelia Viola Romark, vil du konfirmeres i din kristne tro? Den er almindelige Gud, vor Herre Jesus Kristi Far, som i dåben har gjort dig til sit barn. Han styrker dig i tro og giver dig håb. Han vil sige dig og bevare dig i sin kærlighed. Ophelia, i Galaterbrevet står der: her kommer det ikke an på at være jøde eller græk, på at være træt eller fri, på at være mand og kvinde, for vi er alle en i Kristus Jesus. Cecilie Løkkehold Gudmundsen, vil du konfirmeres i din kristne tro? Den er almindelige Gud, vor Herre Jesus Kristi Far, som i dåben har gjort dig til sit barn. Han styrker dig i tro og giver håb. Han vil sige dig og bevare dig i sin kærlighed. Cecilie, i Romerbrevet står der: Gud viser sin kærlighed til os ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere.
Cecilie Karmann Hansen, vil du konfirmeres i dit kristne tro? Til den menige, er Jesu Kristi far, som i dåben har gjort dig til sit far. Han styrker dig i tro og hviler på. Han vil sige dig og bevare dig i sit kærlighed. Cecilie, i første kansler, der står der, kærligheden er af Gud, og enhver, som elsker, er født af Gud og kender ham. Line Dag Nielsen, vil du konfirmeres i din kristne tro? Og nu vil vi alle sammen bede fader. Fader, du som er